Mit navn er Rasmus Serup, og jeg er co-founder i Herlost, hvor vi sælger hårplejeprodukter og kosttilskud til hår for både mænd og kvinder. En ting, som har drevet vores succes i Herlost, er særligt vores markedsføring. Vores fokus på online markedsføring, som har drevet meget af influencer og bloggere og sociale medier, hvor at det traditionelle marked for især kosttilskud og lidt hårplejeprodukter ikke har været vant til at bruge de her kanaler. Hvis man tager kosttilskud for eksempel, der har markedsføring generelt gået rigtig meget igennem forhandlere, for eksempel Matas eller andre, hvor de ikke har taget markedsføring om egen hånd. En af vores største udfordringer har været at starte en ny virksomhed, og med alt det, der følger med, især når man starter en fødevarevirksomhed, som vi egentlig er, når vi sælger kosttilskud. I forbindelse med kosttilskud, der er rigtig mange regulationer og lovgivning i det hele taget, som vi skal efterfølge, og der har været mange udfordringer, da vi har været meget rookies på det her punkt, og alle regler har ikke været så gennemskuelige og ligesom læse sig frem til, hvorfor vi har lært rigtig meget af vores fejl, efter vi har fået besøg af Fødevarestyrelsen og lignende, for at rette op på vores fodfejl. Heldigvis har vi ikke været udsat for noget voldsomt, men vi har i hvert fald oplevet, at det har været en af de største udfordringer, vi har oplevet i Herlost. En rigtig god arbejdsdag for os inde på kontoret på Herlost, det er, når vi har meget salg. Vi har et dashboard, live dashboard, hvor vi ligesom kan følge med i vores salg, B2B og alle vores webshops i alle vores lande. Og en god dag, det er selvfølgelig, når salget er højt. Når humøret er højt, og vi er mange på arbejde, og vi ligesom kan dele den her daglige lille succes. Det gør en dag rigtig god. Når vi har en rigtig dårlig dag på kontoret, så er det ofte forbundet med, når vi udvikler nye produkter. Det kan være, at vi har fået en sample på vores emballager. Det kan være, at vi har fået et sample på et af vores nye produkter, og det overhovedet ikke efterlever vores forhåbninger. Det sker desværre ret ofte, og vi får ofte op til 20 samples på et produkt eller emballage, når vi udvikler noget nyt. Og det er ikke sjovt, når vi samtidig har en deadline på den anden side, når vi har lovet vores forhandlere, der kommer et nyt produkt til de her deadlines, og der er altid Der hvor vi især mærker, at e-handel har ændret sig, siden vi startede Herlost i 2016, det er brugen af sociale medier og markedsføring herpå. Vi var meget hurtige med at komme ud og bruge influencers og bloggere allerede i 2016, hvor der næsten ingen bloggernetværk eksisterede, ikke rigtig nogen officielle influencers, der faktisk tjente penge på det og levede af det, hvor i dag der er virkeligheden meget anderledes. Vi havde meget bedre effekt af influencers og bloggere i starten. Det var også ligesom den måde, vi kom i gang på med Herlost. Og det var en helt anden virkelighed. Det var ikke fuldstændig tilsat med reklametekster over det hele, og ligesom tydeliggøre for forbrugeren, at det her var reklame, hvilket selvfølgelig har en negativ effekt på ens reklame, men det er jo selvfølgelig for at beskytte forbrugerne. Men dengang, der var det bare ikke lige så, det stod ikke lige så meget i øjnene på forbrugerne, som det gør i dag. Priserne var meget anderledes. Vi fik meget, meget billigere influencers, hvilket selvfølgelig var med til at give et bedre afkast på vores markedsføring herigennem. Held eller hårdt arbejde, hvad gør en iværksætter succesfuld? Jeg synes, at det er en blanding af de to. Det har samtidig noget at gøre med held, timing på markedet, ligesom hvor godt passer ens product market fit ind i nutidens forbrugertendenser, adfærd og lignende. Det kan selvfølgelig også være blandet med, at man kan komme til at spotte den her timing, men ofte så ser man, at det er en blanding. I hvert fald når jeg prøver at give andre venner, som ønsker at starte noget op, i hvert fald har tanker om det, så prøver jeg i hvert fald altid at informere dem om, hvor meget tid det kommer til at kræve, hvis man virkelig ønsker succes med det. For man skal opgive mange ting, og det er det færreste, der er villige og parate til det, og ligesom opgive noget socialt og tid med venner eller familie. Fordi hvis man virkelig vil ud over steppene og udkonkurrere sine konkurrenter og komme i front, så bliver man nødt til at arbejde hårdere end dem, arbejde mere end dem og være bedre end dem. Og det kræver oftest bare, at man opgiver mange ting.
Hvis jeg kunne komme med en hack, som har været rigtig gavnlig for os i starten, det var at benytte os rigtig meget af freelancers, hvor vi ikke rigtig havde kompetencen til at udvikle hjemmesider, udvikle nogle features, eller lave nogle oversættelser, eller lave noget design. Brugte rigtig meget Upwork i starten, og som var rigtig, rigtig fedt og gavnligt for os, hvor vi ikke ligesom behøvede at ansætte nogle interns, deltid eller fuldtid inden for de områder, for det var meget sporadisk behov, vi havde for de forskellige ting. Og vi kunne finde rigtig god arbejdskraft inde på Upwork til gode penge. Vi fik hurtigt øjnene over på Clearhouse, som var meget tydelige, hvor inden vi gik hen, om det var på forums, hvor vi fik anbefalinger fra andre, så gik de ofte imod Clearhouse, eller om det var på Google, vi søgte efter de ting her og prøvede at gøre os selv klogere på, hvad man skulle kigge efter, hvad en indløser var. Der var meget content ligesom at læse og gøre sig klog på Clearhouse, hvorfor at man følte sig meget tryg ved det valg. Og en af de primære årsager til, at vi valgte Clearhouse, det var ligesom den her service-effekt, da vi kontaktede Clearhouse for ligesom at få uddybet nogle svar omkring nogle spørgsmål, ansøgningen, hvad er det ene og det andet, og hvorfor. Og der var vi meget hurtigt med at få et svar, der kunne se os i øjnene og ligesom svares på dansk, og faktisk var utrolig hurtigt med deres respons på i øjenhøjde, så vi alle sammen kunne forstå det. Så det var helt klart nogle af de primære faktorer for, at vi valgte Clearhouse. Og så selvfølgelig en hurtig behandlingstid.